Jeg har arbejdet med arbejdsmiljø næsten siden jeg blev uddannet som fysioterapeut i 2002, fordi jeg kom ind i arbejdstilsynet og været der i 12 års tid. Og der startede jeg så på en diplom i sundhedsfremme og forebyggelse, som jeg gjorde færdig inden for det seneste års tid, hvor jeg ellers er kommet over i SIGES, der jeg før hed Videnscenter for Landbrug. Vi er på besøg hos Erling Bonde op ved Skjern, og vi har fået lov at låne gården eller maskinhallen, så vi kan sidde der og have lidt undervisning, og så går vi ud og låner nogle dyr. Og så laver vi praktisk undervisning i at håndtere dyr på en sikker måde. Hvis så har jeg lavet sådan et kursus her i sikker håndtering, så er det egentlig fordi, vi kan se, at der er meget brug for sikkerhed omkring håndtering af dyr, fordi man, at det er et af de områder, hvor man kommer allermest til skade. Vejen fra fysioterapeut-studiet, det er allerede der, der havde en interesse for arbejdsmiljø. Jeg tænker, det der med, at vi kommer ud og gør, hvad vi kan, allerede før det går galt, det synes jeg, det er det, jeg har været interesseret i hele vejen. Jeg kunne jo godt tænke mig, at der var mere omkring arbejdsmiljø på det her sundhedsfremmeområde. Altså, at vi er jo gode som behandler som fysioterapeuter inden for behandlerverdenen, men vi har også rigtig meget at byde på, når vi taler forebyggelse helt ud på arbejdspladserne. Det her, det er det, vi rigtig godt kan lide at lave, der hvor vi får tingene til at gå op i en højere enhed. Der bliver nogle dage med planlægning og rigtig mange ringerier og skriverier og kontorarbejde, men det har hele tiden det formål, at vi skal have noget til at ske i virkeligheden.